Hej Alma. Hej. Hvad så? Hvad skal du have på til festen i morgen? Det ved jeg jo ikke. Altså, der er jo ikke noget af det her tøj, der er fedt. Du har da masser af tøj. Købte du ikke den her i sidste uge? Jo, men altså, den er jo ikke fed længere. Men hey, så det gør, at vi her på Mogens Dam Skole vil lave et råd, hvor vi vil give dit gamle og brugte tøj et helt nyt liv. Og det vil vi gøre ved at lave et skoleråd her på vores gymnasie, bestående af 10-12 kreative og engagerede elever, som elsker at arbejde med forskellige farver og tøj. Vi vil gøre det ved, at vi indsamler for eksempel det tøj, som vi så tidligere, at hun ikke kunne bruge til noget, fra andre elever, og så vil vi redesigne det og sælge det videre, og det vil så give os et overskud af penge, som vi kan give til en miljøorganisation, som hedder NOAH. Modebranchen og tøjproduktionen er virkelig hårdt for klimaet. Det er faktisk den anden mest skadelige branche for klimaet. Derfor har FN været inde og lave et verdensmål, som hedder verdensmål nummer 12, som har fokus på økonomisk vækst og bæredygtig udvikling. Kan dette projekt være med til at mindske eller reducere unges fodtryk på naturen ved mindre køb af tøj? For at ændre på forbrugeren og samfundet ved, at de altså ikke smider deres tøj ud, bare fordi det ikke længere er interessant, men i stedet for at give det til os, til rådet, så vi kan give det noget nyt liv og lave det om og sælge det. Og vi har faktisk været i kontakt med vores rektor, Per Møller, for at høre, hvor realistisk den her idé er om at lave et råd, og om vi kunne få et lokal her på skolen til ligesom at sidde og være kreative sammen og redesigne tøjet. Og det måtte vi gerne faktisk, og det kunne være et lokal som dette. Han var meget åben for bæredygtighed og åbenhed generelt over for andre råd på skolen. Og udover vores rektor har vi faktisk været i kontakt med et andet råd her på skolen, som hedder TIP, som indsamler penge til børn og unge i Indien. Vi har været i kontakt med dem for at høre ligesom om, hvordan de klarer sig økonomisk, og hvordan de får opbakning fra resten af skolen. Og ud fra det har vi lært, at økonomisk der er de meget selvstændige, og at de ligesom har nogle forskellige sponsorer, som giver dem nogle forskellige ting. Og det har vi måske tænkt, at vi måske vil perspektivere til vores råd her, og prøve at få nogle sponsorer, der vil donere nogle ting til os, såsom perler og så videre. Og så når overskuddet så er der på et tidspunkt, efter vi har solgt noget tøj, så vil vi give det til miljøorganisationen NOAH. Udover det, så snakker vi med dem om opbakning fra resten af skolen, og her er de meget til stede, så skolen kan se dem synligt, og det vil vi også prøve at perspektivere til vores råd, ved for eksempel at hænge forskellige tøj op på skolen, så folk kan se, hvad det er, at vi får lavet her i vores råd. Derfor kan man i vores råd komme og lave sådan her gamle og kedelige t-shirts om til nogle eksempler på nogle redesigns, vi lige hurtigt har lavet. Vi har lavet de her små prototyper, det har ikke taget særlig lang tid, og det har ikke krævet særlig meget, og alligevel har det givet det gamle tøj et helt nyt look. Og grunden til, at vi vil lave den her idé på gymnasier, det er simpelthen fordi, at de unge mennesker er nogle af dem, der køber mest tøj fra fast fashion producenter, såsom Zara, som faktisk laver 24 kollektioner på et helt år. Og alt det her tøj, det var i kæmpe store mængder, og det bliver smidt ud i sidste ende. Så derfor vil vi gerne samle noget af det her tøj, som de unge mennesker alligevel køber. Og så i stedet for, at det bliver smidt ud, så vil vi give det et nyt look. Vi har altså videre været rundt og undersøge her på skolen, om vi kunne få opbakning hos eleverne til vores råd. Så vi har været rundt på skolen og interviewet nogle forskellige elever. Og igennem den her kvalitative base, der har vi fundet ud af, at rigtig mange elever vil være villige til at komme. Især piger vil gerne komme og være en del af det her råd, fordi de er sådan nogle kreative sjæle. Hvorimod mange drenge, de måske ikke være en del af rådet, men de vil i stedet for komme og aflevere det tøj, som de ikke bruger, og måske komme og købe noget, som vi kan donere pengene til klimavenlige organisationer. Tak for, at I har set med. Vi håber, I kan lide vores idé om det her nye råd på vores skole, som vi faktisk gerne vil kalde for Nyt Liv. I det, at vi giver tøjet et nyt liv, samtidig med, at vi sender nogle penge ud til en miljøorganisation, som ligesom prøver at gøre det hele bedre for os alle i forhold til klimaet, og så er det sidste ende, at de nye generationer kan leve et godt nyt liv her på kloden.